Hey YouTube, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi se mine spillere. Jo. Okay, den første er Lasse. Måske skal du lære noget Skru Poulsen. Det er min karakter Lasse. Skriv lige i kommentarerne, hvad jeres karakter er. Okay, den næste. Det er Skru Poulsen. Måske skulle du lære det, Lasse. Nå. Det er Skru Poulsen. Skriv lige i kommentaren, hvad den næste er ved jer. Jo. Okay. Spiller karakter nummer 3. Det er Luca. Okay, det er så fint. Lasse. Det er Luca. Skriv lige i kommentaren. Husk at like og subscribe. Abonner min kanal. Jeg vil gerne have op til 1.000.